Forsøg med fordøjelse af stivelse. Formålet er at finde ud af, hvordan kulhydrater fordøjes og hvordan de kommer fra tarmen over i blodbanen. I spyt findes enzymet amylase, der kan spalte stivelse. Derved dannes der hovedsageligt disacchariden maltose, men også mindre mængder glukose. I forsøget skal denne reaktion undersøges, ligesom det skal undersøges, om stivelse og glukosemolekyler er i stand til at passere en cellemembran, og derved også, om de kan trænge igennem tarmvæggen og komme ind i blodet. Fremgangsmåde. I forsøget bruger vi en modeltarm af en dialyseslange, som er cellofan og har en pore på ca. 2,4 mm i diameter. Vi skal desuden arbejde med stofferne stivelse og glukose, og vi må derfor have en måde at påvise de to på. Stivelse påvises med jod, og hvis det er sådan, at farven bliver gul, så er der ingen stivelse, og hvis den bliver blå, så er der stivelse. Glukose påvises med glukosestiks, og hvis glukosestiksen bliver grøn, så er der glukose, og hvis den bliver gul, så er der ingen glukose. Vores første forsøg. Vi tog en dialyseslange på ca. 10 cm. Vi bandt tarmen i den ene ende og fyldte den op med stivelsesopløsning, og bandt den anden ende, så vi fik en lukket sæk. Sækken skylles, altså vi skyldte den med vand udvendigt, så vi var helt sikre på, at der ikke var nogen usikkerheder. Og så dækkede vi den med iodopløsning. Og grunden til, at vi skyldte sækken, det var for, at vi var helt sikre på resultatet, så der ikke er nogen usikkerheder. Og i forhold til vores hypotese regner vi med, at det var stivelsesopløsningen i dialyseslangen, som ville blive blå. Og som vores resultat viser, kan vi se, at efter 2 minutters tid begynder det at blive rigtig blåt inde i tarmen. Og det bliver mere og mere blåt, jo længere tid der går. Og uden på tarmen, der er det stadig gult, fordi der er puttet jodopløsning i vandet. Og jod er et småt molekyle, som kan trænge igennem tarmen. I forsøg 2 udføres lidt på samme måde som forsøg 1. Der var det bare byttet rundt på de to, så vi havde jodopløsning i dialyseslangen, og i reagensglasset, der havde vi stivelse. Altså bare det omvendte af forsøg 1. Og her forventede vi, at det er stivelsen i glasset, som bliver blåt, og ikke jodopløsning inde i tarmen. Og som vi kan se på vores forsøg, er det stivelsen i glasset, der bliver blåt, da vandet med jod strømmer ud fra tarmen. Og forsøg 3 har vi en dialyseslange, som vi fylder med glukoseopløsning og binder den og anbringer den i et reagensglas med postevand. Og efter noget tid tages slangen op af sækken i reagensglasset og undersøges med en glukosestiks, og så finder vi ud af, om der er positiv reaktion for glukose. Og vores hypotese, vi tror, at der diffunderer glukose ud i vandet, fordi glukose funderer fra en høj til en lav koncentration, fordi der er en højere koncentration af glukose i vandet inde i sækken, men ikke ude i postevandet. Og vores resultater, der påvises glukose, eftersom at glukosestiksen bliver grøn, som vi også kan se her, hvor vi har sammenlignet med en helt almindelig glukosestiks, som er gul. Og i forsøg 4, der havde vi i dialyseslangen 5 ml spyt cirka, og samme mængde postevand, som også cirka var 5 ml. Så havde vi 10 ml stivelsesopløsning. Og dialyseslangen den sænkes så i postevand, og så har vi så haft den stående ind til næste time, hvor vi så skulle undersøge det. Og begge reagensglas undersøgte vi for glukose med en glukosestik, og begge glas undersøgte vi for stivelse ved de her jod med jodopløsning. Og i forhold til vores hypotese, der troede vi, at når vi brugte glukosestiks i næste time, der vil vi forvente, at der vil være glukose både inde i tarmen, men også ude i vandet, og vi forventer, at stivelsen var blevet nedbrudt. Og vores resultater, vi ved, at det ikke er et særligt kvantitativt forsøg, da vores måling er meget upræcis i forhold til det her med spyttet, og man kan ikke præcist måle, hvor meget der kommer i af det. Og i forhold til vores resultater kan vi se, at inde i tarmen at der er glukose, og det er der også ude i vandet, fordi at den bliver grøn, vores glukosestiks. Men vi kan også se, at der ikke er stivelse i tarmen, da vores jodopløsning ikke bliver blå, men bare er gul. Diskussion.
Iodopløsning kan godt trænge igennem tarmen og blande sig med stivelsesopløsning, og stivelsesopløsning kan ikke trænge igennem og komme ud i iodopløsningen. Grunden til dette er, at iodopløsning har en højere koncentration end stivelsesopløsningen. Man kan sige, at det løber fra en høj koncentration til en lav koncentration. Man kan sige, at forsøg 1 og 2 er lidt det samme forsøg, bare opstillet på 2 forskellige måder. Og i forhold til forsøg 3, så eftersom vores glukosestiks bliver meget grøn, kan vi påvise, at der diffunderer glukose ud fra tarmen, eller ud i vandet fra tarmen, fordi glukose funderer fra en høj til en lav koncentration, og dette sker, fordi der er en højere koncentration af glukose inde i tarmen, og det er der selvfølgelig ikke i postevandet. Og glukose er et monosakkarid og kan derfor trænge igennem tarmen. Forsøg 4. Man kan se, at der i begge glas er en positiv reaktion for glukose og en negativ reaktion for stivelse. I spyt findes der spytamylase, som nedbryder stivelse til maltose, men hvis det står længe nok, som vores forsøg gjorde, kan det spaltes til glukose. Derfor ser vi glukose, og vi har derfor nedbrudt alt stivelsen. Vi forventede, at glukosestiksen ville blive grøn, og derfor stemte det meget godt overens med vores hypotese. Vi forventede også, at stivelsen ville være nedbrudt, og det derfor ikke ville være stivelsen i hverken tarmen eller vandet. Dette stemmer så også meget godt overens med vores hypotese om, at der ikke vil være noget stivelse. Der er rigtig, rigtig mange fejlkilder ved det her forsøg. En af tingene er, at hvis man ikke skyller den her tarm rigtig grundigt, så kan der måske sidde noget ude på tarmen, som gør sådan, at forsøget ikke bliver 100% optimalt, fordi at, ja, så kan man ikke rigtig vide, om det er kommet ud fra tarmen, eller om det bare har siddet der. Derfor skyller vi den rigtig, rigtig godt. Og det er meget vigtigt, at man gør det. Og en anden ting, det kan være, at hvis man ikke har bundet knuden stram nok, så der absolut ingen væske kan komme ud, så kan det også være en fejlkilde, fordi at den heller ikke kommer igennem tarmen, men bare kommer igennem der, hvor man ikke har lukket den ordentligt. Derfor er det ikke et særligt kvantitativt forsøg, da målingerne er meget upræcise, og hvis man tænker på det sidste forsøg, altså forsøg 4, så kan vi kan også sige, at det ikke er så præcist, fordi man ved ikke 100% hvor meget spyt og hvor meget vand der kommer i, fordi det er rigtig svært at måle, fordi at der er rigtig mange luftbobler i spyttet, og det kan gøre sådan, at det ikke kun bliver væsken, man måler i forhold til den mængde, man kommer i, men også de her luftbobler, som er i spyttet. Og stivelse, det er et polysakkarid, eller stivelse, som er et polysakkarid, spaltes af enzymer og bliver til maltose, som er disakkaridet, og som derefter spaltes af enzymer. Heri kommer glukose, som er et monosakkarid og kan trænge igennem tarmen. Derved kan vi ligesom se, at stivelse kan trænge igennem tarmen efter en proces med nedbrydning ved hjælp af enzymer. Og min konklusion. Vi har nu fået svar på vores formål, og vi ved nu, hvordan kulhydrater fordøjes, og hvordan de kommer ud i tarmen over i vores blodbane. Stivelse går gennem en proces, hvor det starter som et polysakkarid, og ender ud med at blive et monosakkarid, hvorved at det trænger igennem tarmvæggen og bliver optaget i kroppen som glukose.